Hej, velkommen til. Vi har valgt emnet graffiti, og derfor så har vi inviteret Alexander, som er graffiti-maler. Alexander, hvordan er livet som graffiti-maler egentlig? Man lever på en måde et meget hårdt liv. Altså, man har et meget hårdt miljø blandt andre graffiti-malere. Man lever på en måde et dobbeltliv fra, altså, man kan ikke fortælle sin mor det, medmindre hun har opdaget eller taget en i det, hvilket jeg tilfældigvis er. Men man lever på en måde sådan hemmeligt og gemt væk fra hverdagen. Man lever på en måde sådan hemmeligt, altså på den måde, man siger det ikke til alle dem man kender, sådan jeg er graffiti-maler, man stoler kun på de nærmeste. Hvad er din sjoveste oplevelse med graffiti været? Det var en gang, hvor vi sad hjemme hos en af mine venner, vi sad 4 drenge, og så sad vi og drak nogle bajer. Så kom en af vores venner lige pludselig og sagde sådan, hey, skal vi ikke tage ned på Jarden og lave noget graffiti? Der var klokken godt 3 om natten eller sådan noget, det kan jeg ikke huske. Så tog vi over til den nærmeste endestation, hvor togene holdt og sov. Så begyndte vi så at male nogle window downs, hvor vi pludselig så kan vi høre en lyd inde fra en busk, hvor vi tænker sådan, fuck, det skulle da politiet eller et eller andet. Og så hører vi lige pludselig sådan, hey Alexander, hey Sebastian. Og så var det Morten, der kom frem fra busken lige pludselig med sådan 5-6 andre graffiti-malere, som jeg aldrig havde mødt før. Og så begyndte vi at lave en hovedkamp. Hvorfor begyndte du så at lave graffiti? Det er egentlig et meget sjovt spørgsmål, fordi det var på en måde, hvis man kan sige det på den måde, at det var skolens skyld, altså min folkeskole, hvor jeg gik. Det var fordi de havde en feature, hvis du ved hvad det er. Det er sådan en uge, hvor man kan udtrykke sig kunstnerisk og alt det der. Så besluttede mig og en af mine venner os for at lave graffiti-billede. Og det havde vi så aldrig prøvet før, så vi gik bare ned til den nærmeste malerforretning og købte et eller andet lortemaling. Så tog vi så tilbage og lavede det der billede. Og så fik vi bare resterne af det maling, som var tilbage. Og så efter skolen, da vi havde fået fri, der tog vi så ned og midt om dagen og malede på en eller anden forladt fabrik, hvor vi ikke anede, hvad fanden vi lavede. Så kan jeg huske, at næste dag, der kom han så sådan, hey Alexander, jeg har været på YouTube og fundet en eller anden video af en eller anden fed nære, som kan lave et eller andet helt vildt sejt graffiti. Det var sgu meget sjovt. Fortryder du overhovedet ikke noget af det, du har gjort? Nej, egentlig ikke. Når man står derude midt om natten og laver det der graffiti, så tænker man ikke over, at det er ulovligt. Man tænker ikke over, at politiet de kan komme når som helst. Man står bare i sin egen lille verden og laver det, man elsker. Det er jo heller ikke fordi, bare fordi jeg tegner på en eller anden væg, det betyder jo ikke, at væggen den er gået i stykker. Væggen den virker jo stadig, den kan jo stadig bruges som en væg. Kommunen har jo kun godt af at have lidt farve. Det er jo det samme som hvis jeg maler på en andens bil, så betyder det jo ikke, at bilen ikke kan køre. Ja. Den har jo stadig bare fået noget farve. Jamen tak fordi du kom, Alexander. Men selv tak fordi jeg måtte komme, og tak fordi du gad at give mig noget kage. Det var så lidt.